Hej. Lige kørekort en gang. Men jeg kører ikke. Nej, nej. Men jeg har kørekort. Ja, det var altid noget. Ja. Sus. Vel, vel. Har du det godt? Hvad med dig? Jeg har det fremragende. Ja, det er godt. Har du fået den fra René eller hvad? Nej, det er ikke den. Det er en lånetelefon. Hvad siger du? Ja, en lånetelefon. Nå, nå. Okay. Hvad så? Hvad laver I? Ikke så meget. Vi, hvad hedder det, kigger bare på udsigten. I nyder udsigten? Ja. Hvor der kunne ned til søen, kunne I ikke det? Jo, men der, hvad hedder det, der er lige så god udsigt her. Nå, okay. Shway, عشان عم بصور. Jeg må gerne film. Der er ikke nogen, der skal blande sig i, om jeg må film. Jeg må gerne film på offentlig grund. Ja, men du skal lige komme ud, du skal visiteres. Jeg er blevet visiteret. Vent. Det er ikke dig, der bestemmer. Okay, hvad er der? Hvorfor vil du angribe mig? Fordi, hvorfor? Du skal bare holde din kæft. Okay, hold din kæft. Når vi snakker i radio og spørger på andre personer, så har du ikke ret til at filme det. Okay, det handler om deres KR-historie. Der er også lyd på det. Det er derfor, du ikke skal filme. Ikke også? Jeg filmer mig selv. Du skal ikke filme noget som helst. Selvfølgelig må jeg det. Nej. Jeg har ret til at filme mig selv. Du har ikke ret til at filme. Jo, det har jeg. Ikke når vi er i gang i en politiforretning og spørger andre personer. Din kollega er færdig med deres politiforretning angående. Nej, vi er ikke færdige med politiforretning. Pak den telefon væk, eller så tager jeg den fra dig, indtil vi er færdige. Pak den væk. Skal jeg altså, når du visiterer mig, eller hvad? Ja, du skal visiteres. Skal jeg det? Ja.